Klokken er 20 minutter over 17, den 19. oktober 2021, og her ser jeg et screenshot, der er blevet redigeret 15.33, og ja, der er ikke noget nyt i det. I kan se min lokalisation, stadig befinder sig på Østerbro, og inden omkring Forsvarsministeriet, tror jeg nok det er. Jeg tror i hvert fald det er der. Det kan godt tyde på det. Østerbro ved jeg jo også, vi har yderligere to kaserner. Jo, vi har, eller ikke kaserner, undskyld. Vi har en kaserne på Østerbro. Men vi har også to ambassader på Østerbro, som er den amerikanske og den russiske. De ligger faktisk på samme gade, lige ved siden af hinanden næsten. Det er sjovt faktisk. Men nu vil jeg jo gerne lige påpege nogle ting til jer derude, jo. Som I jo kan se, så sendte jo min overbro jo et eller andet hold efter mig, jo. Fordi det kunne han ikke klare selv. Da jeg har jo fortalt over for jer, fordi en eller anden møgeunge jo ikke kunne finde ud af at ramme mig. Så skulle der et helt hold sorte klædte mennesker efter mig, jo. Sikkert også junkier på junk. Det tror jeg i hvert fald er. Og så skete der så det efterfølgende jo, at så rykkede han sin tønder, som stod på græsplænen. Som man nok også godt kunne kalde vintønder eller krudtønder. Har han jo så stillet over til sin grill, som han heller ikke rydder op efter sig derude jo. Det skal også bare stå og fylde derude jo. Men jeg må ikke have en skidestol stående for enden af den røde bygning. Så fjerner de mit bord, og så fjerner de min stole. Ja, jeg har noget imod den mand. Jeg er jo sindssygt, jeg har noget imod den mand. Gud, jeg kan ikke døje ham. Han er spasser. Og ja, hvad sker der så efterfølgende? Så han rykker de to tønder over til sin grill. Så sker det her i Sverige. Ham der har prunkeret de der udlændinge jo med en eller anden bombe i turbanen jo, kommer ud for et uheld. Sammen med hans panservagter i Sverige. Det sker. Så ser vi så efterfølgende, at nogen i nummer 6, nogle russere, tror jeg nok de er, der står i hvert fald LT på deres nummerplade, så er det så Litauen, som havde nogle boende også, som blev med at holde ud foran nummer 7, som jeg brokker mig til, fordi jeg udmærket godt vidste, det havde noget at gøre med mine kontor, som nummer 72 havde snakket med dem, og efterfølgende, så dem i nummer 6 holdt deres bil uden for nummer 78 dernede, hvorefter de også begyndte at holde ude for nummer 7, efter de har snakket med nummer 72. Det var bare, ja, sjovt, det var lige efter, at jeg så dem stå og snakke sammen. Og ja, jeg brokker mig til dem over deres tilstedeværelse i mine private ting. Ja, det har jeg. Jeg kan ikke døje dem i mine private ting. Det er rigtigt. Jeg kan ikke døje dem. Jeg kan ikke udstå dem. Jeg vil have dem ud af mit liv. Det er ligesom, det er fucking værre end fængsel, du. Det er værre end at bo hjemme, kan jeg godt sige, du. Nej, jeg går ikke ind for rød fløj mere, det kan jeg godt sige, du. Fy for satan, du. Så sker der så det efterfølgende, og så ser vi dem i nummer 6. Dem i nummer 6 siger så til mig, at de skal flytte. Og det siger de så til mig, efter at min overbo jo havde sendt nogen efter mig. Jeg så kan stille mig nogle spørgsmål, om det har haft relationer til nummer 6. For nu flyttede de i nummer 6. De er ikke de eneste, der holdt ud foran min opgang.
Det har nummer 4 jo også gjort. Jeg gerne lige påpege også, som også har blandet sig i mine private ting. Jeg ved ikke, hvad man bilder sig ind. Jeg ved ikke, hvorfor de skal blive ved. Altså, det ender med, at jeg sletter hele lortet, kan jeg godt sige, når jeg finder ud af, hvordan jeg fanden jeg gør. Bare for at få fred for nogle spasser, junkier. Jeg ved, hvordan junkier er jo. Hvis de ikke kan få deres junk, så ved I, hvordan de er jo. Så går det ud over os alle sammen jo. De går ind i vores hjem og bliver nærtagende. Og sådan er junkier jo. Min overbo er junkie jo. Han har et problem. Og jeg er ikke interesseret i at funde hans lort. Så han kan få sit junk. Og fortsætte sin hverdag. Med at køre om morgenen. Komme hjem. Og så sidde ind over mit liv. Det er jo, hvad han gør. Han har ikke andet at foretage sig. Religiøse svenske sindssyge mennesker, kan jeg huske. Det er bare, hvad det er. Men vi ser så nummer 6. Jeg ved ikke, om de flytter ind, efter de andre flytter ud. Det tror jeg, det er. Gå ud på græsplænen. Sætter nogle flag op. Og brænder en grill af med noget ild eller noget. Jeg ved ikke, om man beder, eller man gør, hvad man gør. Det ved jeg ikke, om det er det. Det kunne godt se ud, som om de skulle holde noget fødselsdag. De er i glashuset. Og opholder sig der. Har også en tendens til at skulle tilgå mine private ting hele tiden. Og så ser jeg så det her ske efterfølgende. Sker der så det i Norge. En eller anden mand går amok med bue og pil, som sjovt nok har relationer til Danmark. Norge, igen Norge. Vi kan godt stille nogle spørgsmålstegn til, hvad der foregår over i Norge i hvert fald. Som jeg jo opfatter det, så er det falsk terrorangreb jo. For at hjernevaske befolkningen herover til deres sammenførende i rådne kommunistiske røde lort. Det er også det, min opfattelse efterhånden er. Kapitalismen, den frigør os, hvor det andet, det tryllebinder os til et eller andet sindssygt system, som mener, at de skal blande sig i vores liv og har ejerskab på os. Ikke fordi kapitalismen nødvendigvis er det bedre, fordi den kan jo også godt gå over og blive grim, hvis man kan sige det sådan. Fordi de mener, de ejer alting, fordi de har råd til det. Det andet bliver bare ansat fra systemet ud over os. Så det kan vi heller ikke slippe af med. Det kan vi se her. Jeg kan ikke slippe af med det lort. Og sjovt nok, så samtidig så ser vi så yderligere også noget i sjovt nok i England. Og det er sjovt nok noget med Essex. Og det andet var Kongsberg. Og så tror jeg så, der er relationer til hende i stuen. Jeg er sikkert derovre fra England med et eller andet lort. Som sikkert er gået med til det her igennem Sverige jo. Som en eller anden model, der er genereret over fra USA igennem England jo. Og det andet er igennem Rusland igennem Sverige sikkert, ikke? Skal vi andre finde os i deres lort ind over EU eller hvad? Så jeg forstår ikke, hvorfor man ikke bare fjerner de mennesker omkring mig. Fordi I kan jo se, at de ved noget i hvert fald. Det gør man ikke. Jeg skal blive ved med at finde mig i det her teatershow. Gak lort. Når det eneste, jeg har forlangt, det har været mit privatliv. Og så svar på, hvad det er, man sidder og foretager sig. Det er det eneste, man ikke har givet mig. Derimod så har man bare været grove ved at blande sig i mit liv. Jeg skal ikke have nogen af deres lortekællinger. Og nu skal jeg også forstå noget andet derude. Fordi det er jo sådan så i dag, at jeg gider egentlig ikke at snakke med nogen.
Altså, jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle snakke med nogen. De nærmeste, jeg snakker med, er blevet hjernevasket af alle de der røvhuller der, i at se ned på mig, og ikke snakke med mig, men snakke imod mig, og få mig til at snakke om alt muligt andet lort, end det, jeg interesserer mig for, som jeg har siddet med fucking hele mit liv. Så tror de er så dumme, at jeg ikke kan gennemskue dem. Det er sådan, man hjernevasker folk i det her land med et eller andet psykologisk latterligt lortekursus af lorteuddannelser, af lort, som ikke har nogen noget sted hjemme, nogen som helst steder. Og ved hvad, så bliver jeg sådan lidt trådt på, fordi at, det er egentlig at skide på mit intellekt, så klog som jeg jo er, når man gør det. Folk, der ikke forstår, at jeg har en større indsigt selv i dem. Og det er samme med min overbo, hvor jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have sådan en støder. Jeg kan ikke døje, jeg kan ikke døje hans type overhovedet. Så har jeg jo så nogle andre, som bare ikke har ville lytte til noget som helst, hvad jeg havde at sige. Som så har lyttet til den forkerte side, jo. Og så har man bare herefter handlet. Uden egentlig at forstå, hvad der foregår rundt om mig, fordi man har ikke spurgt mig. Så man bare joinet et eller andet lort, som jeg sidder og ødelagt hele mit liv, og lader sig jernvaske dem, og ikke forstå et skid af, hvad det er, det drejer sig om. Så synes man sikkert, det er hyldende morsomt, at kendisser og medier og alt muligt lort lige pludselig er ind over mit liv. Som har købt det her militærpis, som jeg har prøvet at få ud af mit liv, som har taget ejerskab på mig fucking hele mit liv, siden jeg fucking flyttede ind der, hvor jeg bor. Som har relation over til Sverige, og USA, og Rusland, og Tyskland, og England. Ja, sikkert også Norge. Det kan I jo se jo. Men I kan se, hvordan man får udlændinge ind i det her land her. Og det er jo ikke så mange år siden, vi hørte, at de der mohammedanere der, som Glistrup jo kalder dem jo, fandme får hus og sådan noget lige pludselig. Altså kommer fra udlandet, og så kommer de her, og så får de fandme hus og sådan noget. Men indfødte danskere kan blive trådt på og lavet i stikken og blive hjemløse og ikke have noget hjem. Og med de problemer, jeg har, nej. Jeg skal jo sidde i den der suppedags jo, med de der rådne røvhuller jo, som kan blive ved med at tire mig. Det er jo dem, der tire mig jo. Det er jo ikke mig jo. Altså, det er jo de der mennesker der jo. Det er jo dem, der er problemet jo. Det er jo ikke mig jo. Det er jo dem jo. Men man rykker ikke ind og skrider ikke ind over for det her. Fordi et eller andet russisk lort mener, at jeg skal være sammen med deres pis. Men der er jo bare en ting, de ikke forstår jo. Det er jo hver gang, de er i nærheden af mig. At så ser jeg lidt mere end det. Så de får aldrig succes, for jeg har altid kunne se deres rådne lortæg. Og jeg skal ikke være sammen med deres lort, som har sådan et netværk der, at jeg ikke fandme kan færdes fucking nogen steder. Jeg kan ikke engang være derhjemme. Jeg har ikke et skidt privatliv. Jeg er mere private her, end jeg er derhjemme. Et eller andet sted i en eller anden fucking park. På grund af deres falske terrorlort. Og hvis det ikke er falsk. Jamen, så er der jo et dybt stort problem nede i Vadholm jo, med de mennesker, som sidder ind over mit liv, som politiet bare ikke gider at håndtere jo. Så mener jeg, at befolkningen derude bør gøre noget ved dem. Jeg har noget ved det i hvert fald, fordi det kan gå ud over jer også. Jeg skal ikke være sammen med det der lort der. Jeg skal ikke have noget af deres lort. Den der spasser unge på, unge over mig jo, bliver ved med at cracke min kontor jo, og skifte min kode, og konstant med hans junkie lort jo, alle steder jo. Jeg kan bare ikke fatte, at jeg vil ikke have ham i mit liv. Og i min kontor.
have dum og grim at høre på. Og så har han brune øjne, og jeg kan ikke udstå ham. Heller ikke dem, han er socialiseret sig med, kan jeg heller ikke udstå. Og den mand der, han har jo en masse ansatte nede i Rema 1000, fordi nu er det jo sådan, så alle de her junkiestoffer og alle deres lort jo, det er jo bare flyttet ind hos T. Hansen, hos Netto, hos Bauhaus, 4K, Silvan, eller hvad det hedder, Harald Nyborg, en eller anden genbrugsforretning. De er ansat de steder, de her mennesker her. Power, sikkert også Elgiganten. Jeg har ikke lige set det med Elgiganten, men Power. Sikkert også alle mulige center. Fordi alle deres overvågningspis jo er til stede. Som jo åbenbart bare lige pludselig er blevet et eller andet militærværn med kriminelle mennesker, som sidder og sælger junk og sex. Og er der noget, jeg ikke skal have, så er det noget af deres lort. Jeg kan ikke udstå de der røvhuller, og jeg har været mod mit liv. Og ja, I ved også, at alle forretninger i dag jo, der er frit løb i dag jo. Politiet gør ikke noget ved det. Jeg var også inde i en forretning her forleden, men der har jeg sådan lidt blandet følelser med det. Men altså, vi alle sammen betaler jo til en kasse jo, for at få noget velfærd i landet her. Og hvis man ikke betaler til den velfærd jo, jamen så er der jo så nogen, der bliver rigere jo, kan man så sige jo. Og kan have større biler og sådan noget jo. Og som jeg også kan se på det hele, så er det ligesom om, at systemet jo støtter op omkring det. Et eller andet sted, så synes jeg også, at det er et eller andet sted er i orden, at man laver en vis mængde sorte penge, hvis man kan få en forretning op at køre, og man kan få det til at køre rundt. Fordi det skaber også en form for velfærd, hvis en butik kan blive ved med at ligge der, kan man jo sige, et eller andet sted. Det er jo en luksus jo at kunne gå ned på hjørnet og handle. Hvor at hvis de betalte deres skat, som alle andre, så ville det måske ikke ligge der. Så man kan så sige, at et eller andet sted, altså, sådan er det med enkeltmandsvirksomheder. Der har jeg en vis form for largehed med hensyn til skattefusk, altså i rimelig, altså så det kan køre rundt. Men når de begynder at blande alle deres hvidvask af sorte penge, af stoffer og pisse lort ind i det, så synes jeg ligesom, så trækker min grænse. Altså, jeg var inde i en forretning her forleden, hvor man for eksempel ikke gav mig nogen bonge. Altså, nu kunne jeg godt lide forretningen, så det skal de vel også en gang imellem have lov til et eller andet sted. Jeg var måske ikke lige den rette mand at gøre det med, da der er så meget medieovervågning ind over mit liv, så det var nok lidt en fejltagelse, tænker jeg. Der skulle man nok have været lidt kløgtigere, hvis man kendte mig, og man ved, hvem jeg er. For kassen gik ikke ud.